Hej, kendt for bekendt med ECMS 70. Det er en large diaphragm condenser. Det er den her typiske varme lyd til studie, du også kan bruge til at synge til. Den kan tage helt op til 132 decibel der. Det er en ny diaphragm type med en anelse guldbelægning i, der giver en rigtig dejlig varm lyd, som er ved at være fornuftig priset, som I kan se. Til dem, der ser meget i specifikationerne, eller har noget forstand på det, så er det 20 millivolt per pascal, så er ret følsom i forhold til det. Og det er cardioid optagelsesmønster, det vil sige, at den optager i noget, der minder om en hjerteform foran den. Rent følsomhedsmæssigt. Den skal bruge 48 volt fra det, der hedder Phantom Power. Så det vil sige, at du kan ikke tilslutte sådan en her direkte til for eksempel en computer eller en telefon eller sådan et eller andet. Du skal altså bruge en eller anden form for mixer eller et M-audio eller Presonus produkt for eksempel, som er meget brugt i musikindustrien. Men i hvert fald, det er noget, vi kan hjælpe med. Vi har vores MMX studie, hvad hedder det, mixer, der vil være perfekt til at bruge sammen med den. Så. Yes, det er metalhus. Det er rigtig fin kvalitet. Kommer med sådan en lille pouch her fra IMG Stateline. Og den kommer med spider, altså det her ophæng, til at så skrue standard på et mikrofonstativ af en eller anden art, og spideren gør det, at den afkobler mikrofonen fra stativet, og hvis der er et eller andet, hvis det stativ står på bordet, så hvis du skræsser lidt rundt og sådan noget, at det ikke mekanisk kommer op igennem og op i mikrofonen. Det er meget meget kendt fænomen, så et rigtig, rigtig, rigtig fin produkt, ECMS 70 for IMG Stageline. Er det kendt for bekendt? Kan I have det godt? Hej!